Når vi holder præsentationer eller laver oplæg, så vil vi gerne have vores modtageres opmærksomhed. Vi vil gerne have dem til at lytte. Og hvordan får vi dem bedst til det? Jo, en del af det handler i hvert fald om, hvordan vi bygger vores præsentation op. Mit navn er Marie Rydahl. Jeg er konsulent i retorika, og i dag vil jeg gerne dele en dispositionsmodel med dig. Den består af 4 elementer. Hey, you, see, so. Hey'et er det første. Hey'et er vores indledning. Og hey'et er det, der, som navnet også antyder, skal få folk til at høre efter. Hey, nu sker der noget. Så hey'et, kan man sige, er en teaser eller en overskrift for det, vi gerne vil sige noget om. Du har sikkert ofte set præsentationer, der er startet nogenlunde sådan her. Og jeg er jo blevet bedt om at sige noget om vores nye strategi. Det er ikke just et fængende hey. Det er ikke noget, der får en til at tænke, nu sker der noget, jeg må hellere høre efter. Start i stedet med en lille pause. Kig rundt på folk, og så gå lige på dit emne. I dag skal vi tale om den nye strategi, og jeg har et bud på, hvordan vi bedst implementerer den her i vores afdeling, men jeg vil også meget gerne høre jeres input. Det kunne være et bud. Så hey'et er det, der skal vække folk og få dem til at se, nu sker der noget, der kræver min opmærksomhed. Næste punkt er you. You er det, der så knytter vores emne an til modtagerne. Det er det, der skal motivere dem til at blive ved med at høre efter. Så her skal vi fortælle dem, hvorfor er det her vigtigt for dig? Hvad skal du bruge det til? Hvordan påvirker det din hverdag, for eksempel? I vores you, der skal vi også sørge for lige at give modtagerne overblik over, hvad vi vil komme igennem, bare på overskriftsform. Så det vil sige, at jeg vil sige noget om det punkt og det punkt. Når vi så har lavet vores hey og you, så har vi lavet vores indledning og sat rammen for præsentationen. Så er vi klar til at gå videre til sige. Sige-delen, det er selve præsentationen. Det er her, vi så fremlægger, for eksempel præsenterer den nye strategi, fremlægger vores argumenter for, og også husker at komme omkring de argumenter, der kunne være imod og få håndteret dem. Sige-delen fylder mest tidsmæssigt. Det er den store del. Når den er overstået, og vi har fået sagt alt det, vi gerne vil sige, så kommer vi til den sidste del, so. So, det er her, hvor vi så lige for modtagerens skyld opsummerer, hvad er det allervigtigste? Hvad er det, vi gerne vil have dem til at huske? Og hvad er det, vi gerne vil have dem til at gøre, når præsentationen er slut? Så altså et call to action. Hvilken handling håber I på, forventer I, at jeres modtager går ud og gør bagefter? Så hvis jeg skal tage min egen medicin og lave et så vil jeg sige, at den her model, den er god for dig, når du gerne vil have din modtager til at lytte. Den består af 4 dele. Hey, hvor vi fanger opmærksomheden. You, hvor vi knytter vores emne an til modtageren og motiverer dem til at fortsætte med at høre efter. Sige, hvor vi fremlægger vores sag og kommer med gode argumenter og håndterer modargumenter. Og til sidst so, hvor vi altså opsummerer det vigtigste og laver et call to action. Sørg for, at modtagerne ved, hvad de skal gøre. Så næste gang du skal lave en præsentation, så prøv at bruge den her model. Så vil jeg våge at påstå, at du har gode chancer for at få modtageren til at høre efter.